Hej alle sammen. Jeg hedder Per Mortensen, og jeg står med min kollega Jeppe og Morten. Og vi vil nemlig fortælle om en Edora blanketløsning til nemmere funktion version 3, som Jeppe og Morten også snakkede lidt om tidligere. Her der snakker vi om en anden del af det, som handler om, hvordan vi automatisk og effektivt kan opbygge blanketskærmbilleder via noget dry-arkitektur, metadata, en mixed datamodel, kodegenerering og andre nørdede ord. Det bliver lidt teknisk, og vi kommer også til at vise lidt kode, men bare rolig, der kommer også nogle gode forretningsmæssige takeaways, håber jeg på. Vi starter med at snakke om, hvad nemmere funktion version 3 er. Vi snakkede lidt om det tidligere, nu uddyber vi det en lille smule. Derefter vil Morten snakke om arkitekturprincipper bag vores løsning af at lave nemmere funktion version 3. Så er der en sammenligning af opgaver for implementeringen i en traditionel arkitektur og den blanketløsningsarkitektur, vi har valgt at bruge. Og det vil blive efterfulgt af en demo, som viser en implementation af det i praksis. Så kommer der nogle forretningsmæssige tal til sidst, og så går vi over til nogle spørgsmål. Så vi vil godt holde spørgsmålene til bagefter. First off, hvad er nemmere funktion? Jamen, som Jeppe snakkede om til at starte med, så er det et af Danmarks suverænt største indberetningssystemer for virksomheder, selvstændige A-kasser. Når man siger indberetninger, så skal man måske tænke på fysiske papirblanketter, man skal udfylde med forskellige data, som er blevet digitaliseret. Det handler om, at i nemmere funktion, vi behandler det ikke, men vi modtager og beriger indberetninger omkring refusion for sygefravær, barsel, tilskudsordninger og andet. Det vil sige, at der er mange fortrolige data i systemet, så det hostes lokalt i danske datacenter i stedet for i the cloud. Det udvikles af Edora fra bunden for at opnå billigere vedligeholdelse, højere brugervenlighed, som forhåbentlig skulle lede til færre supportkald. Indberetningerne de kommer som sagt fra enten en webside eller via en integration til store lønsystemer via noget, som kaldes virksomhedsservice. Og selvom vi udvikler det fra bunden af, så er det vigtigt, at virksomhedsservice-integrationen den er kompatibel med version 2 af den, fordi ellers medfører det selvfølgelig ændringer til mange systemer, som integrerer med det. Et af de vigtigste takeaways på det her slide er, at det ikke er et fagsystem. Vi behandler sådan set ikke indberetningerne specielt meget. Vi validerer dem, vi beriger dem, vi sender dem videre, vi viser dem, men vi har ikke nødvendigvis i nemmere funktion en kæmpestor holdning til, hvad hver enkelt datapunkt i hver enkelt indberetning egentlig betyder. Det er derfor, at vi kan slippe afsted med at bruge en lidt alternativ arkitektur i vores løsning. Ja, det er så lidt om, nu starter vi lidt med den, hvad der føder en lidt alternativ arkitektur. Den her tegning skal læses med uret. Det som der sker, det er, at Compute har nogle mål, sådan meget overordnede mål, som min syntese her for ikke, det står ikke direkte på den samme måde i udbuddet, men det handler lidt om, at man gerne vil være hurtigt på markedet, man vil gerne have god kvalitet, man vil gerne have forretningsagilitet og en god projektøkonomi. Og kvalitet, det er jo rigtig mange ting, så det er også noget, der er brugervenligt og alle mulige andre, specielt non-funktionelle ting, der falder ind under kvalitet. Jeg ved også, at Jan han fortalte også lidt om mange af de specielt non-funktionelle aspekter, som kvalitet dækker over. Men hvis man kigger på de her mål, som Compute gerne vil have, og så må der er masser for Compute også her, så kan de så supplere, hvis de synes, at de er uenige. Men sådan min fortolkning er sådan nogle af de mest overordnede mål, som Compute har. Så når vi skal systemer skal vælge de principper, vi arbejder med, men så er det jo ikke kun kundens mål, men vi har også nogle naturlove, vi arbejder med.
Og inden for software, så er der blandt andet, altså lige nu, så arbejder jeg også under en naturlov, der hedder tyndekraften, hvilket er meget godt, ellers vil jeg slå hovedet. Men det samme, det er, når du sidder og programmerer, så er der to interessante naturlov, som rammer projekter igen og igen. Det ene er, at tid og ressourceforbrug, det stiger som en potentfunktion ud for antal linjer sortkode. Det er også sådan, at der er antallet rent proportionalt med, hvor mange linjer kode du har. Som tommelfingerregel kan du sige, at hver gang du har 1000 linjer kode, så vil det være ca. 21 boks. 21 promille. De naturlover er lidt interessante, fordi de kan også være styrende for, hvordan man designer et system, som de her. Det er jo nogle særlige ting for nem revision, som påvirker det er det, som vi allerede snakker om, at vi ikke er et fagsystem. Et andet ting, det er, at vi skal kunne følge lovændringer, hvad der også ligger meget i forretningsagilitet. Nu har vi det blev vist med covid-19 og andre, at der kan godt komme et pludseligt forretningsmæssigt behov for staten, som man gerne skulle kunne reagere på hurtigt. Så det kunne være et eksempel på, at nærmest fra den ene dag til den anden, så skal man kunne udfylde en revision om noget specielt covid-21, gud forbyde eller noget andet. Ikke? Så er vi i den situation, at der er 21 blanketter med rigtig mange felter, over 1000, og så er der få afhængigheder med. Så jeg, som er meget teknik, og I må allerede begynde at tænke lidt, okay, det påvirker lidt, hvordan jeg kan lave det osv. Alle de her ting, de føder så nogle arkitekturprincipper, hvor der er ret mange, som vi har udvalgt at sige, det er ting, som er styrende for, hvordan vi laver software. De ting, som jeg beskriver det her, som er nogle af de allervigtigste, som står med bold. Det første, det er lidt frække, don't repeat yourself princip. Hvad betyder det? Jo, det betyder, at alle forretningsmæssige, vigtige beslutninger, de er repræsenteret et og kun et sted i koden, på en måde, som ikke kan misforstås. Så det har ret stor konsekvens, vi vil komme ind på senere. Et andet sted, og det er, at jeg vil personligt udlove en flaske vin til den, som kan fortælle mig, hvad det her princip i virkeligheden hedder, fordi jeg har blevet nødt til. Det er sund fornuft, men jeg har ikke kunnet finde en arkitekturprincip, der beskriver. Men nu kan jeg prøve at beskrive, hvad det handler om. Det handler om, at i og med, at vi ikke skal have et fagsystem, vi skal ikke behandle, vi skal validere, og nogle gange skal vi også berige det, så er der ret mange ting, som vi ikke behøver at vide noget om. Og i og med, at vi gerne vil have så få lignes kode, og muligt at være forretningsgivet som muligt, så vil vi gerne have sådan, at alle de ting, som vi ikke skal behandle, dem vil vi ikke have en eneste linje sort. Så det vil sige, at vi vil være vist uvidende om ting, som vi ikke skal gøre noget ved. Og det er, altså, man, og det er ikke, der det lyder lidt naturligt, også hvis du, som vores CTO her forleden sagde til mig, det er helt naturligt, hvis du skulle lave et billedsystem til MS, du heller ikke skulle vide pixels i billedet for at lægge det op systemet i en anden folder. Men det er faktisk ikke helt sådan så simpelt som sådan. Fordi at du skal jo stadigvæk, for at validere det, så skal du stadigvæk præsentere det på en eller anden måde. Og hvordan undgår du at skrive kode, Linus kode, når du stadigvæk skal validere det og sådan nogle ting. En af konsekvenserne, det betyder, at vi bliver nødt til at bruge en mixed datamodel. Det eksisterende generation 2.0, de har ikke en mixed datamodel, de har en relation datamodel. Det betyder, at deres datamodel nede i databasen, de bliver nødt til at vide noget om hver enkelt atom i alle blanketter, også selvom de ikke skal behandle dem. Det gør vi ikke, så det vi gør, det er, at de indberegninger, der kommer ind, den gemmer vi som XML. De kommer ind som XML, og vi gemmer dem som XML i et felt i databasen. Så er det kun de felter, der er styrende, eller der er performance-hensyn, der ligger for relationelt. Så det er en mixed datamodel, som den der beregner til at undgå, at vi skal rette i databasen hver gang, der kommer en ny indberetning, vi skal håndtere. Det er et eksempel. Så er der andre ting, jeg ikke principper her, både dem, der står her, de har konsekvenser, som er med til at bidrage til Compis mål. Og det er sådan, at hver eneste gang, du tager en testningsbeslutning, du bruger ny teknologi, eller du bruger et princip, eller du bruger et design pattern og sådan noget, så har du en fordel, og du har nogle ulemper. Og det er alene konteksten, der afhænger, der bestemmende for, hvornår fordele de er større. Det er også derfor, der kan komme alle mulige nyttesløse diskussioner om,
på internet om, hvad er bedst React eller Angular. Det giver ingen mening, når man ikke ved, hvad konteksten er. Det skal man lige gøre sig, gøre sig bevidst. Konteksten er meget de tre ting i den her situation. Så får vi nogle fordele og ulemper. Vi har fået flest fordele. Det er selvfølgelig ikke udtømmende, men fordele, der står her, blandt andet at forbrug til udvikling, test og dokumentation. Markant færre Linux-kode, derfor også markant færre bots, nemt at tilføje blanketter osv. Men vi har også nogle problemer, for eksempel er det visse steder er det et højere abstraktionsniveau og højere kompleksitet. Det betyder også, at det er, man skal have nogle gode arkitekter og udvikler kompetencer for at kunne gøre det her. Men samlet så betyder det, at det her er med til at opfylde Compits mål skrevet på fortolkning eller summering. Næsten. Så hvis vi kigger lidt på, hvad de her principper, som vi har valgt, hvordan de påvirker løsningen i sammenligning med en traditionel. En traditionel brugervenlig blanketløsning, som er baseret på moderne teknologi, den er ikke lavet dårlig. Det er mere sådan business as usual. Det er sådan, de fleste virksomheder vil lave en blanketløsning i Danmark. Der er man sådan, at hvis man skal håndtere 21 blanketter med ca. 1040 felter, og vi kun viser de blanketrelaterede opgaver, det vil sige de opgaver, der skal laves hver gang, skal lave en blanket eller ændre en blanket, og man så fokuserer lidt på, hvordan skal jeg gøre tingene. Så de ting skal gøres over 1000 gange. Ja, der er en del opgaver, der skal gøres mere end 1000 gange, både frontend, backend og der også egentlig i database. Sådan er det ved et eksisterende system. Det vil også være et eksisterende traditionelt system, så forretningslogik også dublerer. Vi ved godt, at det er en dårlig idé, men det, altså her, vi skal for eksempel validere i både frontenden og backenden. Det er frontenden af hensyn til brugervenlighed. Vi skal validere backenden af hensyn til sikkerhed. Okay, det er lavet to forskellige programmeringssprog. Det er svært at genbruge noget her. Men det er to gange. Det er meget almindeligt. Og det gør de fleste systemer. Og det har nogle problemer. For jer, der kan huske testfordraget før, der antog vi, hvor meget manuelt versus test på, at vi ikke gør den her måde. Det er sådan, den er ikke dårlig, det er moderne. Flere brugere vil ikke opleve anden forskel, end at det er mindre forretningsagil, og der er flere fejl i systemet. Men hvis vi på vores måde, hvor vi bruger vores arkitekturprincipper, og så, hvor vi så udvikler en blanketmotor til nem revision, så er vi tilbage på, at vi kun skal beskrive to opgaver et sted i backenden. Og det er, så siger, hvilket felt skal jeg bruge i en given blanket? Det kunne være sådan et datafelt. Altså hvilken type felt det er, eventuelt en valideringsregel. Og så, hvad skal det hedde på henvis for den dansk og engelsk, hvis det er. Den kan jo ikke gætte til, hvad man skal det hedde på forskellige sprog og pædagogiske hensyn. Så er al forretningslogik samtidig samlet et sted, og så er den blanket, motor, den eksponerer nogle metadata, som bliver brugt her. Og hvad er metadata? En blanket, den indeholder nogle felter, det er data, der bliver sendt frem og tilbage med systemet. Metadata er information om, hvilke felter en blanket indeholder. Så den konkrete blanket, der er udfyldt, det er data. Metadata det er om, hvordan en blanket ser ud, hvilke felter den kan indeholde. Så de data, der bliver sendt videre til blanketmotoren, og de bliver brugt af noget motorlogik på frontenden og backenden, som så indretter sig efter det. Og tilbage er nogle enkeltstående opgaver, der skal laves én gang. Det skal så siges, at mange der skal laves. Det er små linjers kode, der skal laves sidst her. Men det er noget, som skal laves pinligt korrekt, og hver gang man laver det, man kan lave en fejl og alle mulige forskellige ting, inden man kan komme ud og synk, og så videre. Så det er en rigtig god idé at komme ud og så græns dem, og så lægge dem et sted. Og det er det her don't repeat yourself, det ligger præcis der. Ja. Så er vi nået til demoen. Og igen har vi forberedt lidt. Vi vil nu tilføje et felt, et kendt felt, til den her blanket. Der er lige nu fornavn og efternavn. Nu kan vi godt tænke os at vide, hvad brugerens fødselsdagsdato er. Så en lidt anden type felt, men en kendt felttype. Det er et datofelt, og det skal selvfølgelig komme op med sådan en datovælger. På venstre side, der har vi den traditionelle løsning, som Morten sagde, ikke nogen dårlig løsning. Moderne teknologier. Og fra brugerens perspektiv er der ikke nogen forskel. Man kan se, at de ser helt ens ud, og det bliver de ved med. Og så på højre side, så er så blanketmotorløsningen. Og den er som sagt
metadrevet, og der ligger nogle motorer inde bagved, som kan håndtere mange af de ting, vi skal gøre herover. Og nu bliver det lidt kodeteknisk lige om lidt. Vi viser lidt kode, men det skal man ikke være bange for, fordi hvis man ikke forstår det, så hvis man har taget teaterkikkerten med, så kan man måske se, hvor mange gange vi skriver birthday herover. Og det er jo som sagt, som Morten sagde, don't repeat yourself, en dårlig idé at gøre det flere end en gang. Og så skal det lige siges, at det her det er kun en meget lille delmængde af, hvad sådan en blanketløsning skal kunne. Nu laver vi et felt, så vi kan gemme noget data. Vi skal selvfølgelig også kunne hente det op igen. Vi skal muligvis også kunne eksportere det til Excel, printe det som PDF, skal vise resultatsider, kvitteringer, alle de her ting. Eventuelt er der noget dokumentation. Mange af de ting, hvis ikke alle tingene, kan man generere baseret på den metadata, blanketmotoren kører på. Så hvis ja, og venstre side, den kan kun det, som I nu ser, som er subset. Ja. Jamen, jeg selv kan være. Og vi går i gang, og nu er vi helt nede i domænemodellen her. I skal sharp til dem, der... Ja, til de tekniske. Og der definerer vi meget simpelt, at vi har et felt af typen date time, dato, tid, og at det hedder birthday. Og nu kommer det lidt overraskende, det er, at nu er vi faktisk færdige på højre side. Men det vi så skal, det er, at vi skal lave noget tekstforfatterarbejde. Vi skal fortælle, at på labelen, der skal stå fødselsdag. Og det er jo et overhead, der er på begge løsninger. Så det er måske lige unfair og fair over for begge løsninger, at det er med. Men vi tilføjer det både til den danske sprogfil og den engelske sprogfil. I venstre side, så er vi stadigvæk i fuld gang med, at nu mapper vi mellem domænemodel og viewmodel. Det er ikke sikkert, at alt, hvad der ligger i domænemodellen helt ned i databasen, det er det, vi vil have ud til vores, vores grænseflader. Så nu fortæller vi lige, hvilke felter vi godt vil. Så går vi i gang med at skrive ned i databasen, fordi som sagt, så er det en relationel database, så fødselsdagsfeltet skal også være et felt nede i databasen, ellers kan vi ikke gemme det. Og nu kan vi se på blanketmotorløsningen, at nu er feltet der faktisk. Og det er Måns, der taster ind nu. Han hedder bare Måns. Og han kan vælge en dato. Han er tilfældigvis født i morgen. Den her film, den er optaget den 17. Og nu vil vi vise lige om lidt, hvorfor at man ikke skal være født i morgen. Man kan sige, at i den traditionelle løsning, så er vi altså nærmest kun nået til frontend nu, fordi som Morten var inde på tidligere, så er det jo nogle forskellige programmeringssprog typisk, at man laver backenden og frontenden i, og derfor så er der mange gange, at det vil være sådan i en traditionel arkitektur, at man vil definere det samme i de to halvdele af systemet. Og det er egentlig det, vi ser, der sker her i den traditionelle. Alt det, der sker derover, er jo egentlig også noget, der sker i den blanketmotor, vi har lavet, men det sker dynamisk ud fra metadata, fra den ene gang, vi skrev birthday i den højere version der. Og nu er vi nået til lokaliseringen på den traditionelle. Og nu har jo alle sammen talt, hvor mange gange, der blev skrevet fødselsdag. Men til dem, der rammer forkert, så kan jeg sige, at der er en gang, en betydende gang i højre side plus sprogteksterne, og så fem gange i venstre side plus sprogteksterne. Og de fem gange, det er jo fem fejlkilder. Man kan bytte om på T og H, for eksempel. Man kan komme til at snige et stort bogstav eller et lille bogstav ind. Man kan glemme at lave en mapping. Ja. Og nu er vi så småt at være færdige med den traditionelle. Så er vi på lige fod, og man kan jo ikke være født i morgen. Man kan godt være født i går, men ikke i morgen. Ja, så hvis vi siger, at der kommer et forretningskrav nu, som siger, at det vil vi altså godt have en valideringsregel på, det skal vi implementere i de to løsninger. Så nu starter vi ud fra samme udgangspunkt her.
i blanketmotorløsningen sætter vi en valideringsattribut ind over vores birthday, og det gør vi også i den anden. Det er nogen, vi har forberedt til formålet, som begge to validerer på backenden, at der ikke kan indsendes en dato, der er senere end i dag, det vil sige den 17. for det her eksempel. På grund af vores metadata-drevne frontend, så er det sådan set det, der skal til for at generere valideringsreglen i frontenden også. Så vi er egentlig færdige herover, mens vi skal implementere det igen i TypeScript i den traditionelle. To gange. Både frontend og backend. Ja, lige præcis. To gange. Fordi det skal ske to forskellige stadier i brugerflowet i to forskellige programmeringssprog. Og igen, vi gør det samme over i blanketmotorløsningen, men det håndteres automatisk ud fra metadata. Og nu er vi ved at være færdige derovre. Og det skal selvfølgelig siges, altså man kan se, jamen den højre den er hurtigere, men den er ikke sådan vanvittigt meget hurtigere. Men pointen er, at der er altså sådan et meget større potentiale for, altså hvor meget hurtigere den kan blive, fordi det her det er noget, som vil skulle implementeres for mange forskellige felter i mange forskellige blanketter. Så det vil sige, at hvis hvert felt og hver validering implementeres individuelt, så skal man egentlig gerne teste, at hvert felt fungerer og bliver valideret, som det skal, separat. Hvor at hvis vi har en metadata-drevet model, så kan vi nøjes med at teste blanketmotoren, som bruger metadataen til at generere det. Og så ved vi sådan set, at det fungerer på alle de blanketter, det bliver brugt på. Det er også fordi, hver gang der kommer en ny feature, vi har brug for, så skal vi lave én opgave her og tusindvis af opgaver her. Hver gang, så hvis vi siger, vi skal lige printe os, okay, en opgave her, done, 1000 opgaver her, og det er ikke lige done. Så på den måde skal jeg lære den løsning med antallet af features. Og når Morten siger opgaver, så siger han jo samtidig fejlkilder. Så for hver af de 1000 opgaver, så er der fejlkilder. Og man kan jo forestille sig sådan noget som validering på noget, der har med i nem refusionsdomæne specifikt. Så har det at gøre med syge mennesker, det har at gøre med mennesker med syge børn. Det er ikke så godt, hvis de to ting kommer ud af synk. Man kan forestille sig, at den her dato kan man skrive i fremtiden, for eksempel. Det ene sted, men ikke det andet sted. Det vil give en enormt dårlig brugeroplevelse. Ja, det vil give en fejl for brugeren. Så. Ja. Det brugeren nok vil opleve, det er sådan en ukendt fejl, der er en eller anden grund, jeg ikke kan gennemskue, så kan den ikke gemmes, eller hvordan vil den så ikke? Ukendt fejl, kontaktsupport eller andet. Det vil der stå i de situationer, hvor de kommer ud af synk. Så er vi tilbage på en konsekvensberegning. Igen, det her estimater, og det er branchepriser, det er ikke dorepriser, det er gennemsnitlige branchepriser for vores renter. Hvis vi så sammenligner den traditionelle løsning, hvor man koder alt i hånden, den løsning, man bruger, hvis man primært kaster en ressource efter at løse problem, i stedet for brains, kan man sige. Det vil fylde 22.000 linjers kode med de her over 1.000 felter og 21 blanketter, der skal laves. Vi får også på grund af alle de her felter lavet individuelt, så kan vi ikke regne med, fordi vi har testet en fødselsdato på et blanket, at det så også virker på en anden blanket. Så vi kan ikke genbruge nogle test på tværs eller nogle erfaringer. Det betyder også, at antallet af testcases det stiger, for de 165, som vi ellers normalt vil sige, hvis vi laver det på den smarte måde, til 660. Det betyder også, at arbejdsomfanget det stiger og er ret stort med den traditionelle løsning. Der brugte et interval, fordi at, der er så meget ensformigt arbejde i at lave det her de mange, mange tusind gange, at det er de estimeringsteknikker, jeg kender, som blandt andet kan estimere ud fra antal linjers kode osv., at de giver op. Grunden er cirka 21 promille af sådan en antal linjers kode, de har fejl, så vil vi få 304 fejl på den her måde estimeret. Og da i og med en tommelfingerregel er, at man kan kun fange cirka 85% af fejlene, inden de kommer i produktion, hvis man i øvrigt gør sit arbejde ordentligt, så vil der være fast og undslipper til produktion, så skal man finde over de næste par år. Ikke?
hvis man er lidt heldig. Det giver så i alt en estimeret pris, afhængig af, og det er virkelig den menneskelige faktor, der er rigtig, rigtig stor her. Så det er næsten umuligt at estimere det. Så kan det betyde alt mellem 3,5 til 11 millioner kroner at få lavet de her blanketter. Det betyder også samtidig, at forretningsagiliteten er lav. Hvis der kommer en hasteblanket, der skal laves, så er det et rigtig stort stykke arbejde. Hvis der kommer en ændring til en blanket, så er det et stort stykke arbejde. Det betyder også, at både udviklere og kunder vil være utilfredse. Jeg vil personligt få svært ved at fastholde medarbejdere i Dora, hvis de skulle lave det der år ud og år ind. Hvis vi sammenligner med vores blanketmotor approach, så er vi nede på omkring 4.000 liners kode, hvor cirka en tredjedel er brugt til selve motoren, og resten er egentlig på at definere blanketterne, som på mange felters vedkommende er 2 liners kode. Hvis betydende kode, så er der sprogtekster, som egentlig er det samme i begge steder, så det er ret ligegyldigt. Så har vi noget mindre af altså testcases. Det er det samme som testcases, vi lige skal kunne teste foredraget her tidligere dag, fordi vi antog, at hvis man var smart nok til at lave automatiserede test, så var man også smart nok til at lave noget, der mindre om det her. Hvis man så ikke var smart nok til det, så kunne I gange den her worst case, for hvis man lavede en traditionel løsning uden testautomatisering, så kan I gange det der med 3-4 stykker i estimat, ikke? Så har vi estimeret arbejdsomfang, og det kommer meget an på præcis, hvordan de der felt, de der blanketter ser ud, og hvor nemt det er for Combit at fortælle os, at blanketterne indhold og sådan nogle forskellige ting. Vi får, på grund af antal mindre lignende skud, så får vi også markant færre boks, og vi ender med kun 13 i produktion formodentlig med den her måde at gøre det ting på. Det bliver sjovt lige at prøve at måle i praksis, når vi er færdige. Så må vi se, hvad Combit siger til det. Det giver også estimeret branchepris på mellem 1,2 og 2 millioner. Det giver samtidig en høj forretningsagilitet, fordi vi kan vitterligt tilføje nye felter til blanketter. Hvis det er kendte felter, altså datoer eller andre feltkoncepter, vi kender i forvejen, så er det vitterligt. Udviklingstiden er minutter, men testtiden er stadig stor. Selvom vi laver det, så er der måske nogle, det kan være flere forskellige mennesker, der har forskellige meninger om det her felt skal være, det her plakat, og hvor i hvilken rækkefølge det skal være, og sådan ting. Så i virkeligheden test og validere, forretningsvalidering osv., vil dominere totalt, hvor lang tid det tager. Udviklingstiden, den er reduceret til minutter og timer, hvis i worst case, hvis vi skal lave noget specifikt valideringslogik, vi skal kalde en ekstern server, som validerer eller andet helt specielt, vi aldrig nogensinde har valideret før, så tager det selvfølgelig noget ekstra tid, og snakker vi ikke minutter længere, men i kendte felter, der er det virkelig, virkelig simpelt. Men man skal huske, at det er et udviklingsprojekt, det er altså meget andet end bare udvikling, så der er test og alle de andre ting. Så det, derfor er vi oppe i de antal arbejdstimer. Men vi er meget forretningsagile, vi kan vende på en tallerken, tilføje et COVID-19-blanket fra den ene dag til den anden, hvis det skulle være, og sådan nogle ting. Og vi kan på den måde også have store udviklere og kunde tilfredse. Det er i hvert fald min erfaring som leder her i Dora, her, at folk, når udviklingsteam først har vendt sig til den her ligesom måde at gøre tingene på den her skøre idé, at de så er ret tilfredse, og det kan være, at måske Per eller Jeppe kan fortælle lidt om det, om det er sjovt det her eller ej. Det er det. Man kan jo forestille sig, når man så den traditionelle løsning, der er jo, altså, vi har klippet alle kaffepauserne ud, så det er vi. Altså, når I viser det her, så den første tanke, det er sådan, hvorfor har I ikke lavet en blanket skabelonsgenereringsmotor? Hvorfor ikke tage det skridtet videre? Jeg formoder, at der må være nogle audit trails og sådan noget krav for at vide, hvad har den givende borger svaret præcis på den her blanket, og så er I nødt til at beholde oplysninger om blanketten hver gang, ikke? Så den her fleksible editering, I har, dem har vel også noget logging? Vi har et komplet audit trail, og det er stadigvæk en opgave et sted i arkitekturen, hvor hver eneste gang, man udfylder eller retter en blanket, så bliver der gemt en logbeskrivelse om den XML, som der repræsenterer de ændringer, man har lavet præcis, som har et audit trail. Ja. Så det er én opgave et sted, og det er ikke, igen, budskabet, det er ikke tusindvis opgaver, det er bare et sted i centralt system, hvor vi logger
når man gemmer. Men I kunne I ikke have taget det skridt videre og lavet en blanket skabelongenerator? Altså i stedet for at sidde og lave det kode? Jamen det er også fordi, at altså, alle blanketsystemer er lidt forskelligt, så hvis vi skal løse, når man skal generalisere ting, så skal man bestemme, hvor generelt. Hvis vi prøver at løse alle verdens problemer, eller lave... Ja, når det gennembruges på tværs af hele industrien, så ender det mere, hvis du kommenterer blanketløsninger, som nogle er meget afhængige, og nogle ser meget forskellige ud osv. Og så i det øjeblik, man går for at lave noget specifikt... Generelt specifikt til nem revision. Så snakker vi om måske 1500 timer, og vi kommer til at bruge det, eller 1000 timer, eller hvad vi snakker om. Hvis vi skal lave noget specifikt, ikke specifikt til nemmere, men noget generelt, der kan bruges af alle virksomheder, så ender vi med, at så kan vi mindst gange det der med en faktor 9. Det er kombinatorik, ikke? Så derfor, man kan godt lave det endnu mere generelt osv., men vi er også lidt hjulpet på vej med, at Combits blanketter er egentlig, hvis man lige husker at stille spørgsmål i den rigtige rækkefølge, så er de relativt simple. Og det gør vores arbejde også lidt noget nemmere. Men jeg vil da gerne, hvis der er nogen, der vil betale mig, vil jeg gerne prøve at designe eller andet, der kan alt muligt andet også. Det kunne være sjovt. Jeg håber, det besvarer dit spørgsmål. Hej, det er Zoltan Soprasteria. Hvordan du kan sammenligne den her løsning til for eksempel andre no-code, low-code platforms, ligesom Power Apps, Logic Apps, ServiceNow, Appian? Hvordan du kan placere den her til den her market? De er alle mulige steder, hvor du skal udfylde nogle formularer og udfylde nogle blanketter, som sker meget tit på Virk. Det kan også bruges de steder, hvor du skal rette stamdata og løsninger. Der er rigtig mange krudskærmbilleder i rigtig mange skærmbilleder, så det er sådan lidt en bestemt problemstilling, vi prøver at løse. Det er ikke et produkt i sig selv. Edoras blanketmotor, det er, I skal forstå det lidt som et princip, som vi har udviklet, og noget, vi har lavet til nem revision. Men det er noget, som er så generelt, som man også kan bruge i mange andre situationer, men det er ikke et produkt som sådan. Ikke nu i hvert fald. Tak. Ja. Det er lidt det samme. Altså, hvorfor har I for eksempel ikke valgt at bruge ServiceNow eller et eller andet blanketsystem, der findes? Og lave det selv? Fordi umiddelbart så kan det lyde sådan om, at der findes en eller anden løsning, der kan alle mulige ting. Kan vide ikke, om det er det nemmere at genbruge det her hjul, end at opfinde noget selv eller andet. Sådan generelt kan man så sige. Men nogle gange er sandheden bare, at hvis du sætter et system frem med alle mulige specielle enterprise-komponenter, Service Bus og BizTalk, ServiceNow og alt muligt andet, så skal du integrere mod alle de der forskellige systemer. Og mange af de der systemer, de er ikke særligt testbare. Og det betyder så også, at du får mere kompliceret arkitektur, hvor testen i sig selv kan blive et mareridt. Her er vi med en begrænset indsats på så videre, tror jeg, 800 timer deromkring, som muligvis endda er sat for højt til den her blanketmotor. Så har vi fuld kontrol, og vi ejer, altså sammen med Combit, så har vi jo alt source-koden. Det vil sige, at hvis Combit de ændrer behov, så kan vi præcis opfylde deres behov med at ændre nogle få Linux kode. Samtidig er vi 100% testbare, så det er ligesom det hele spiller som en samlet løsning. Den fordel vil vi ikke opnå, hvis vi køber alle mulige ting i udefra, og så sætter dem sammen, fordi det viser sig tit, at integrationen mellem alle de her forskellige komponenter, med alle mulige produkter, off-the-shelf, man køber og prøver at sætte sammen, at det på papiret ser rigtig godt ud, men i realiteten har så mange ulemper, integrationsproblemer, testproblemer osv., så det kan i mange situationer ikke betale sig. Det her, det er vi bare en af situationerne. Ja. Så reuse er ikke gratis, kan man så sige, det andet. Ja. Må jeg godt supplere det, vi har overvejet faktisk, og det var en decideret beslutning fra os, at vi vil ikke bruge en eksisterende og tilpasse den til vores løsning, fordi alle erfaringer viser sig, at den er ikke holdbar i længere sigt. Det er det også, fordi hvis de ændrer det, fordi de skal imodkomme 10.000 andre kunders ønsker, og så hver gang de lever noget, så det også påvirker os. Så det var det et valg, og en anden ting, det var det, som du også sagde, vi vil meget gerne have en løsning, som det var det over det ravlspar. Så vi kan godt, hvis vi bliver uvenner med Edora i dag, så i morgen vi kan godt få en anden leverandør til at videreføre den, fordi så vi ejer det hele. Ja.
Vi tager lige det sidste spørgsmål den her runde. Nå, det var mere en kommentar, jeg kan knytte til. Altså et af de principper, som vi har, det er, at vi laver ikke mere end allerhøjst nødvendigt. Slet ikke, når vi har så kort en deadline på det her projekt. Og det er også lidt, hvis du forsøger at lave et værktøj, der kan bruges både som skruetrækker, som hammer og som boremaskine, så ender du op med et værktøj med mange fejlmuligheder og mange risici og sådan noget. Hvis du kun skal slå søm i, så nøjes med at lave en hammer. Mm. Og det er sådan lidt det drivende projekt. Plus, at et ord fik det mandat, de kom med den her idé, det ville de gerne have. Det synes jeg var en dum idé, fordi det lyder som noget, der ville tage en masse tid. Så betingelsen for, at de fik lov til at gøre det, det var, at de kunne nå at indhente den investering, de laver upfront inden oktober næste år. Mm. Og det var så det, som Morten og et ord committede til, at de brugte den investering, de lavede på blanketmotoren, skulle de kunne nå at spare på at implementere blanketterne, inden vi nåede i mål med første leverance. Det er det, som du siger, det kan vi med sikkerhed.